Her på stedet er det nok mere kunstnere, der optræder. Du er mere folkets mand, ikke? Og så til et nyt navn i danstop sammenhæng. John Mogensen. Der er noget galt i Danmark. Dybbelmølle maler helt af helvede. Nej, er den, vi skal. Altså, det er jo virkelig noget arvesølv, vi ender og rører ved. Og det var jeg egentlig, det tænkte jeg ikke så meget over, da vi gik i gang. Det tror jeg er meget sundt, fordi så gik jeg jo ligesom bare ind og løste en opgave, som jo er en speciel opgave, i og med, at der er jo en bunden del, at vi skal forholde os til et menneske, der rent faktisk har levet, og han så ud på en måde, lød på en måde, og mødte nogle mennesker i et eller andet omfang, som vi også redegør for i filmen. Hvor jeg synes, det var allermest interessant, dybest set, det var jo, når vi slap lidt den bundne opgave, og det mere blev historien om kærligheden, eller om kampen, om det at være menneske i virkeligheden. Ja. Men jeg er sikker på, at du må have gjort et stort stykke arbejde for ligesom at komme til at ligne John, og lyde som John. Ja. Altså, en ting er det fysisk, ja. Det har været nemt, ikke? Nej, jo, det var nemmere at tage de kilo på, end det tilsyneladende er at tabe dem efterfølgende. Jeg blev meget glad for spandauer, og det er jeg sgu stadigvæk, ja. Men det skal jeg lige have gjort noget ved. Og hvad gør man så? Ja, fordi han er jo karakteristisk, og det ligger jo dybest set til højre benet, og specielt måske det sted, jeg kommer fra i meget af det arbejde, jeg har lavet, er jo læner sig op af komedien og... Eller er jo komedier, og er jo måske har jo en eller anden form for strakt arm i sig, langt hen ad vejen i forhold til, når man laver en figur og sådan noget. Ikke? Mm. Og det er jo bare faren, og er jo faren, når man rører ved noget, der minder om en tegneseriefigur dybest set. Ikke? Sådan set lidt udefra. Så det synes jeg egentlig var den største kamp, at komme igennem det, og ligesom komme ind og finde et menneske bag alt det der. Og ikke miste hans karakteristika. Han var jo ja. Virkelig karakteristisk i måder at tale på, og fysik, og frembrusning, og selvfølgelig hans sang, og var jo, altså han var et utroligt morsomt, skarpt menneske, tror jeg egentlig. Mm. Og den der humor skulle vi jo også ligesom balancere, så det ikke blev en parodi, og altså det var det knivsæg, jeg følte, jeg lidt skulle balancere på. De var jo, som jeg så det, meget tæt forbundet. Sådan levede den her underlige symbiose, hvor de også var adskilt og tæt sammen. Og, altså som sådan nogle modpoler, der tiltrukkes og frastod sig hinanden. Så har forholdet til Ruth jo også i denne her film, altså det er jo en fiktion langt hen ad vejen. Ikke? Og så vi har også ligesom skulle opfinde, hvad det er for et forhold, vi tror, de havde. Det kan vi af gode grunde ikke vide så meget om. Men også, hvad det er for et forhold, der ligesom gavner den fortælling, vi har her, og måske er med til at menneskeliggøre John også. Heller og jeg kender jo hinanden fra, og det er jo et langt liv efterhånden. Ja, vi har gået på teaterskole, og egentlig altid haft en god kemi, og det var jo en skøn måde at springe ind i et projekt sammen, og egentlig skulle spille så tæt. Når man laver en film, så er det jo få dage, at det ligesom bare skal fungere, ikke? Og der var vi et par skridt foran, i og med vi kender hinanden og er trygge ved hinanden. Altså det er jo ingen hemmelighed, at der i disse år skyller en eller anden nostalgibølge hen over landet. Mm. Det tror jeg måske, det siger man altid, der gør, men det synes jeg, fornemmer jeg, der gør. Og jeg fornemmer, at der ligesom er brug for den slags fortællinger også. Fortællinger om de gode gamle dage, før verden gik at lave, og det er jo, hvad skal man sige, der er jo efterhånden få ting, der kan samle en nation, altså vi er jo så fragmenteret, og jeg mener, hvor Danmarks Radio i gamle dage måske kunne samle os, det er jo også ved at være, være slut, ikke? Altså, musikken samlede os i hvert fald dengang, da vi sad hver søndag foran Giro 413, så det er sådan en eller anden lun vind fra de gode gamle dage, som føles tryg, og så er det jo forhåbentlig også en større fortælling, vi alle kan spejle os i. Ikke? Forhåbentlig en fortælling, som gælder til alle tider, og ikke kun handler om John Mogensen og hans røde sæler, og hans folkelige musik. Ja. Jeg kommer kun hjem, hvis jeg siger, at jeg elsker jer.
Hvis jeg siger, at jeg elsker dig, du elsker dig. Så længe jeg lever, så længe mit hjerte slår, så længe vi... De søger en pianist. Hygge-pianist! Pikke-pianist! John. Jeg har kraftedet med John Mogensen!